Hej. Hej Ivik. Hej. Goddag og velkommen. Tak. Dejligt at se dig. Ja. Og du er god til at møde til eller holde aftalerne. Ja. Og det glæder jeg mig virkelig over. Ja. Det er skønt, du er her. Aftaler, det har jeg jo lavet, fordi vi har talt om, at du godt kunne tænke dig et arbejde efter skole. Ja. Du kunne tjene lidt egne penge. Og der skulle vi en tur ned på Conrad Café herinde i Vejle. Fordi de kunne godt bruge en, måske ikke lige nu, men de kan godt bruge en, som skal rydde borde af og vaske op. Og dernede har jeg en aftale med en, han hedder Rasmus. Ja. Og han vil gerne snakke med dig og fortælle lidt om, hvad Conrad Café er. Hvad siger du til det? Fint. Jeg vil meget gerne der. Ja. Godt. Og det er ikke fordi vi skal være der så længe, men ham, der ejer det, han er på ferie, så det er som sagt ham, Rasmus, vi skal tale med, ikke også? Ja. Og så hører vi lidt om, hvad arbejdsopgaverne er, og hvornår gæsterne kommer, og hvordan de har med brug for en ung, frisk mand som dig. Ja. Så det er et rart sted. Har du været der før, eller har du været? Ved ikke. Nå, vi ser, når vi kommer derned. Ja. Og det skal du glæde dig til, håber jeg. Ja. Så jeg er bare glad, hvis du kunne få lidt arbejde, så du kunne tjene dine egne penge. Og det ved jeg, at vi har jo talt om, når vi har mødtes her, at det er dejligt, at ikke altid skal stå med hånden fremme og så sige, mor, giv mig lidt lommepenge. Men vi har jo snakket om andre steder også. Ja. Det er jo dig, der drejer sig om. Hej, velkommen til. Tak. Sæt dig ned. Ja, tak. Velkommen her til Conrad Café i Vejle. Ja. Jeg har jo glædet mig til at møde dig. Det har jeg til at også. snakke lidt med dig. Hvad er grunden til, at du har søgt et arbejde her på Conrad? Jeg vil tjene lidt lommepenge, Ja. så jeg ikke tigger mere til mine forældre. Ja, selvfølgelig. Så du har lidt penge selv på lommen. Ja. Ja. Har du tidligere erfaringer med sådan fritidsarbejde? Jeg har delt aviser før. Du har delt aviser ud før? Ja. Så du kender godt til at arbejde lidt hårdt og lidt hurtigt? Ja, jeg har også haft projekt i skolen, Ja. hvor jeg laver mad og vasker op. Ja. Jamen, så er du jo nærmest godt klædt på til jobbet. Ja. Men det vi sådan set forventer her, det er, at lige nu kunne du se, da du kom ind ad døren, der er ikke så travlt. Det er en mandag middag, og der vil der højst sandsynligt ikke være så meget personale på, og heller ikke så mange af de unge arbejdere. Men der, hvor vi egentlig har brug for dig, er i hverdagen er fra 3:30, så altså når du har fri fra skole, så det passer med skolen. For de andre opvaskere, som er her, er jo selvfølgelig unge mennesker, ligesom dig selv. Ja. Har du nogle dage, hvor du har sent fri fra skole, og ikke, hvor det ikke er muligt at møde 3:30? Nej, jeg har fri 1:30. 1:30? Ja, senest. Det er jo perfekt så. Men din primære arbejdsopgave vil egentlig være selvfølgelig at vaske tallerkener, bestik, køkkenredskaber osv. Men for eksempel i weekenden, hvor den her branche der er aller travlest, skal du selvfølgelig også hjælpe tjenerne og kokkene med. Altså, nogle gange vil du kunne komme ind og lave lidt mad sammen med kokkene, hvis de har travlt, som du fortalte mig, du havde prøvet før. Eller også kan du hjælpe tjenerne for eksempel med at gå med mad ude blandt gæsterne. Og så gælder det om at være smilende og selvfølgelig imødekommende, fordi så der repræsenterer du selvfølgelig caféen udadtil.